Hej. Så var det tid til at lave en ny video. Her er det mig og min makker Daniel, der er afsted i Midtjysk. Og ja, vi er fanget rigtig godt den dag der. Det her, det er i efteråret. Og ja, vi fanget på alt. Aktiv med blink og baitfiskeri og lidt af det hele. Det jeg egentlig ved med den her video, jeg prøver på at holde den lidt kort, det er, at i løbet af de næste 3-4 uger, vil jeg lave en videoserie med noget giveaway. Så ja, det har jeg også allerede tænkt. Der kommer nogle blink og lidt halløj, som I har mulighed for at få fingrene i. Det er ikke voldsomt, fordi det er lidt fra en butik og lidt fra egen lomme, og så må vi tage det, som det kommer. Så kan vi se, hvis det er noget, der er folk er interesseret i og er med på, så kan det være, at vi gør noget mere i det. Men til at starte med, starter vi stille og roligt. Så ja, det var egentlig bare det, jeg ville med den her video her. Jeg ville bare lige prøve at fortælle folk, at de skal holde øjnene lidt åben og følge lidt med. Fordi at der kommer noget. Og det er det, der gør, at jeg godt så, ja, betale de der penge, kan og så køre herud en gang. I have en fortsat god dag og knækkebræk, når I kommer ud igen. Og ja, det kan være, vi ses derude. Hej. Nu skifter jeg altså lige over til det her. Og det er en fin sølvplank, den her. Det er lidt sjovt at fange på min egen ting. Og jeg gider ikke at bøvle med bait hele dagen. Hvordan ser du den her i? Er det bare en af det der hak der, og så bare køre ned sådan her? Ja. Hold den line stram, og så ned, og så tryk, og så træk i det hele på en gang. Kan du? Nej. Wow! Jeg skulle lige til at trække den op for at komme og give dig en hånd. Og så fik du en. Og den kom bare out of fucking nowhere. Sådan der. Jeg fik den. Åh, der er skrald på den bitte lort her. Kommer du lige med nettet? Skal den ud igen? Prøv lige at se den her finne, den har. Den er flot, den her. Mm. Helt flot, slank og fuldgrøn.